Vi befinder os på en forladt skole i Nordjylland. Skolen har været lukket siden 2016, efter Aalborgs byråd valgte at lukke den. I valgte at lukke skolen på grund af giftige byggematerialer i bygningen, såsom asbest. Dog har politiet brugt bygningen til øvelser i de sidste par år. Men heldigvis for os var der ingen øvelser den dag vi var der, så vi havde hele skolen for os selv. Desværre brændte skolen helt ned sommeren 2024, kun få måneder efter vi var der.